Hvad så gutter og gutter? I den her video skal vi ned Pet Simulator 99. Jeg vil gerne lave en what the flip. Jeg har lavet en serie, som hedder For skrald til Titanic, tror jeg hedder eller sådan noget. Jeg har stadig ikke min huge herinde. Jeg på det big, om jeg på den sidst, men jeg har den her i 30 dage. For jeg kommer ikke til at sælge den, fordi vent, jeg kan roll. Nå, færdig. For jeg købte den her Snoop her, som vi gerne må købe. I skal bare adde mig. Mit navn er Cloud AK47. Add mig, og så kan I trade mig, og hvis I hjælpe mig med den her serie her, så kan I sende til min mailbox det navn, der står lige hernede. I må meget gerne like og subscribe. Jeg tænker til at starte med. Jeg tror man skal finde sådan nogle fun tokens. For mange af dem kan man sådan på den der. Jeg har prøvet det før. Men det er altid. Okay. No. Jeg vil bare gerne. Nej, jeg vil ikke. Nej, fint. Den der. Okay. Når man tænker. Ikke den der person. Ja. Så kan jeg spille den her lidt. Og så bagefter. Oh, what the her? En bolt? Alright, oh. Wow. Ej, hvor er det sejt, det der. Altså, jeg har min. Jeg gør ikke engang noget. Ej, hvor sindssygt. What? Det er helt vildt, det der. Tier 100 boss. Når man skal spille på level 100 for at få den. Nå. Jeg ved ikke hvorfor, men. Sådan der, sådan en lille pisse. Og så. Simpelthen på. For jeg er simpelthen kun. Et andet. Level 37 eller sådan noget. Jeg er red level 38 her. Så man er på red level 100. Så kan man få. Kom derind. Hvad er det her? Vi kan vel lige træde for det. For hvis jeg giver spillet det så i slutningen. Så er de her. Så er det sådan en chestisk og sådan noget. Så man kan åbne helt gratis. Og så kan man simpelthen. Der er chance for at man kan få Fugees og Titanic og sådan noget. For meget lille chance til gengæld. Så det går alt for langsomt det her. Jeg skal have sådan en masse af de her eller sådan noget i eller andet. For k hver. Nu kan vi bare sælge mega mange af jer. Prøv at købe nogle af mine pets. Så kan jeg bare lige skrive til mig. Jeg kan bare lige adde mig, eller bare lige tekst med Roblox. Så kan vi finde ud af noget.
Nå ja. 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 Her er den her. 80.000 chests. For dobbelt Titanic odds. Det skal bare være 10.000. Der tænker jeg. Jeg ordner med de her. Så jeg så får alle mulige der luft her. Så jeg skal have en lucky key. Så jeg kan få dem. Jeg tror, det er egentlig dumt at åbne den, fordi det er ligesom mange af de andre. Det er ligesom de her bare med huges. Altså, det er egentlig bare det samme. Så er det nok ret dumt, hvis man køber den. Wow. That's pretty cool. Så er der må ikke et æg herinde med. Som det her selvfølgelig. Tror jeg. Hvis jeg. Så her. Kan man købe det her. Og så lige nu herinde. Så du må dobbelt chance. Så her tror jeg også dobbelt chance. Jeg er ikke helt sikker. Og det er det ikke. Wow. Med 50 red level. Så på den. Så jeg prøver det før. Altså jeg synes jeg prøvede det, der var det ret svært, for der var sådan, kun sådan en ratio-30. Men det starter også meget lidt. Svagt det her, hvor jeg også er helt. Nå, men i hvert fald snakker lidt om pet-shoppen og sådan noget. Fordi shoppen der er jo alle sådan her. Så jeg finder ud af, at hvis man færdig med videoer, at hvis man bare køber en masse af de her, så får man en huge og Titanic og sådan noget. Men ja, i hvert fald. Og i min sidste video havde jeg sådan 7 mil, jeg havde 14 mil. For jeg havde faktisk 20 mil næsten på det, så købte jeg den der 80 så måske man ville købe den. Men det var det ikke. For markedet ændrer sig ret meget. På et eller andet tidspunkt er der nok nogen, der gerne vil have den. Fuldstændig slut. Og hvis man join nogens klub, så ser I bare til. Igen, skriv bare til mig. Du vil ikke chatte mig. Der. For os, hvis man gerne vil. Så er det nogen, der har den her, tror jeg. Nå, for i hvert fald der er noget, hvis du gerne vil have mange gems, og du gerne, okay, hvis du har Robux, så kan du købe nogle af de æg eller sådan noget, de har, så bare vente noget tid. Fordi til at starte med er de, lige nu er de 66 millioner værd. Men når de går ud og shoppe, så kan du vente nogle måneder eller sådan noget. Så skulle de være ekstremt meget værd, jo. Prøv at tænke på det. For de her packs er også ret gode. For jeg købte starterpacken på det, der jeg fik min huge fra, faktisk. For mit æg, det fik jeg her. Men ja, det er faktisk en meget god måde, at når jeg købte nogle af de her. Det koster også på Marketplace. Wow. Sjovt, de her, det er mega underligt, for man gider købe før ikke samtidig. Jeg er så træt nu. Og det er for mange ting. Det gør egentlig meget hurtigt det her, se allerede. Jeg kan jo 46. Måske fordi så kan lige FK lidt. Og mens jeg køber en masse af de her bømpen der. Og så nu ses vi lige lidt.
Jeg er lige blevet færdig med at grinde af liste af koldet. Lige med lige de her. Altså vi har 14 af de her medpits. Den er også meget god. Den er endnu også ret god. Den er rigtig god altså. Ej, det er svært det her. No. Jeg fik det lige købt. Nå, men nu tænker jeg. Nu går jeg ud af det her, for det giver mig en smule spænd. Hvad er det for det ikke? Dem har jeg ikke set før. Okay, bare underligt. Flimmer. Nu tjekker vi lige det her, for jeg er det ikke her. Nå, okay. Jeg går sådan. Nej. Don't gamble, kids. Herinde, så prøver jeg lige at sælge. Sælge det her. Sælge noget. 40 mil. Skal lige prøve at sælge den her. Nogen der er bedre. Okay, den lige starter færdig. Der er nok ikke nogen, der kommer til at bede på den. Det er der normalt ikke. Kontorbil. Hvis jeg havde to biler, havde jeg helt klart købt den der. Den var næsten til bil, bro. Nå. Fair. Så kommer jeg op på 20 mil, tror jeg, og så kan jeg faktisk købe en rigtig, wow. What? En great bil. De her er ret til. Den her fik jeg min fra. De her, de er ret gode at købe. Fedt nok. Det var sådan, det. Fedt, fordi den så sælge nogle ting. Det er lidt dumt af ham der. Han vil nok gøre noget andet, så det nok kun høre 5 minutter færdigt. Så det vil jeg halvvejs i 3 i'er, ikke? Man bare ikke har.
skal prøve at tage den her op. Måske den her person. En for en kom. What? Find til en dash. Flok for spod her. Yes. Måske det her faktisk. Den er faktisk gået op. Måske det her er en dårlig måde, ligesom. Jeg har tænkt på det. Dårlig måde for James for. God. Wow. Shit, breaker. Wow, alle de her kunne jeg godt få godt nok meget. Nå. Tæt nå. Og så den her, som er stået den der. Falder herop. Den samme så før igen. Så når det derfor tænker. Jeg går Oh my. Så går hen. Og så. Ej, det er lige lidt flere verdener. I Fine World. Wihee, jeg glemmer til at komme til Millionaire Woods, for kan jeg finde der Millionaire Run. Jeg tror det er sådan 210, tror jeg. 215. For jeg tror det er ikke mange 9. Jeg kommer til Millionaire World. Ja. Nå ja. Okay, ved du hvad? Nej tak, det giver jeg ikke. Jeg tror faktisk ikke, jeg har råd til det her æg. Alligevel til det her faktisk. Double food change. Oh my god, det der var så flere penge måske. Måske hvis jeg ser, så kan man sælge mange Roblox videoer. Roblox er ret mange Roblox videoer, tænker jeg. Fordi Roblox er basically alting. Okay, ups. Nå, det blev det for den her video, og vi ses næste gang.